Det er første gang i Ishøj Kirkes historie, at der i dag er gudstjenestetransmission herfra ved Ishøj Lokal TV. Ishøj Kirke er bygget omkring 1250. Det er det, vi kalder en typisk landsbykirke. Det første, der blev bygget, det var kirkeskibet, og der var dengang et fladt tag. Man havde ikke den teknik, som man kunne bygge vælvinger. De blev bygget til senere, ligesom koret og tårnet blev bygget til. Så vi har det, vi i dag forstår ved en typisk landsbykirke. Hvis vi ser på prædikestolen, så er den fra Christian den 4.'s tid. Christian den 4., hvis jubilæumsår vi jo lige har fejret, eller fejrer netop i dette år. Og på stolestaderne, der står, at de er gjort i 1631. Så det er de samme ting, der har været her i kirken helt fra begyndelsen. Altertavlen er malet af en tysk kunstner, der hed Edelin. Edelin arbejdede ved Roskilde Domkirke. Dengang var det jo sådan, at kirken hørte ind under Roskilde Domkirke. Og han er så blevet sendt hertil for at få den opgave. Men denne altertavle, den har været ude af kirken i en periode. Der havde vi et andet alterparti af træskager arbejde med apostlene og et krucifiks. Og vi kan se resterne af den gamle alterprydelse over våbenhusdøren. Den øvrige del af alterprydelsen var desværre i en sådan stand, som man ikke kunne bevare det. Ellers så ser vi her i kirken det sædvanlige, som det er ved middelalderkirkerne. Vi ser, at der er den romanske stil, rundbuestilen, som er så tydelig ved våbenhusdøren med den tykke mur og den runde bue. Og vi ser den gotiske stil, spidsbuestilen, som er tydelig ved indgangen til koret. Thank you.
Lad os alle bede. Herre, jeg er kommet ind i dette dit hus for at høre, hvad du, Gud Fader, min skaber, du Herre Jesus, min frelser, du gode Helligånd, i liv og død, min trøstermand, vil tale til mig. Herre, oplad nu således ved din Helligånd, for Jesu Kristi skyld mit hjerte, at jeg af dit ord kan lære at sørge over mine synder, og tro i liv og død på Jesus, og hver dag forbedre mig i et helligt liv og levned. Det hører og bønhører Gud ved Jesus Kristus. Amen.
Herren være med jer. Lad os alle bede. Almægtige evige Gud, vor Herres Jesu Kristi og vor Fader, vi lover og priser og takker dig, fordi du har ladet dit julebud komme også til os, så den store glæde bliver forkyndt for hele vores folk. Vi beder dig, at du vil give os din Helligånd, så at dit ord må bære frugt i vores hjerter og blive forkyndt også ved os over den hele jord. Og giv os en gang med alle dine hellige engle at synge med i den evige lovsang ved din enbårne søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligånds enhed. En sand Gud fra evighed og til evighed. Epistlen skrives i brevet til hebræerne. Efter at Gud foregående mange gange og på mange måder havde talt til fædrene ved profeterne, har han nu ved dagens ende talt til os ved sin søn, hvem han har indsat som arving til alle ting, ved hvem han også har skabt verden. Han er hans herligheds afglans og hans væsens udtrykte billede og bærer alt med sit mægtige ord. Og han tog sæde ved majestætens højre hånd i det høje, efter at han havde fuldbragt renselse for vores synder. Og han er blevet så meget op mere ophøjet end englene, som det navn, han har arvet, er over deres. Til hvem af englene har Gud nogensinde sagt, du er min søn, jeg har født dig i dag. Amen.
I faderens og søndens og helligåndens navn. Amen. Dette hellige evangelium til Kristi fødselsdag skriver evangelisten Lukas. Men det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus, at alverden skulle skrives i mandtal. Det var den første indskrivning, som skete, mens Quirinius var landshøvding i Syrien. Og alle gik hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Og fordi Josef var af Davids hus og slægt, drog også han op fra Galilea, fra byen Nazaret til Judæa, til Davids by, som hedder Betlehem, for at lade sig indskrive til lige med Maria, sin trolovede, som var frugtsommelig. Og det skete, mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, til der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Og en Herrens engel stod for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de begrebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke, til se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. Til jer er i dag en frelser født i Davids by. Han er Kristus Herren. Og dette skal være jer tegn. I skal finde et barn svøbt og liggende i en krybbe. Og i det samme var der med englen en mangfoldig himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sagde, ære være Gud i det højeste, og på jorden fred i mennesker, der har hans velbehag. Amen. Mange har haft travlt her op til jul. Sådan har det nu alle dage været. Tænk på, hvordan man hører om det i gamle dage, hvordan man slagtede og bagte og forberedte til julen. Ja, de fleste kender sikkert også Peters jul, hvor vi også hører om juletravlheden og om alle forberedelserne op til jul. Så det med at have travlt, det er jo ikke noget nyt. Og hvis sandheden skal frem, så havde man vist betydeligt mere travlt i gamle dage. Der er trods alt sket så mange lettelser i vores tid. Så meget kan købes færdigt. De færreste slagter jo selv og tilbereder selv alt det, der skal spises, alt det, der skal til i julen. Og selvom man bevarer mange af de gamle juletraditioner, så har vi lys at se til under arbejdet ved at trykke på en kontakt, og varme i huset kommer så at sige af sig selv. I hvert fald er det ikke så besværligt. Og mange hjælpemidler i husholdningen er med til at lette arbejdet. Og dog taler vi meget om vores juletravlhed. Men det karakteristiske er jo, at det ikke kun er her ved juletid, vi taler om travlhed. Vi har altid så forfærdeligt travlt i vores tid. Og derfor taler man meget om jag og om stress og dårlige nerver. Hvis vi prøver at tænke tilbage på vores forfædre, hvordan var så deres liv? Havde de da ikke travlt? Vi bruger jo ofte travlheden som noget, der skulle være noget ganske særligt for vores tid og vores situation i dag. Men deri tager vi sandelig fejl, for vi har haft meget flittige forfædre, og ofte havde man en stor børneflok, og det var betydeligt vanskeligere at skulle lave mad til så mange, have orden i tøj og hjem. Det var betydeligt vanskeligere dengang, end det er i dag. Og arbejdsdagene var lange, og det var nødvendigt, at de var lange, for at man kunne nå alt det, man skulle i dagligdagen. Altså,
De havde også travle dage dengang. Hvordan kan det så være, at vi i dag taler så meget om vores travlhed? Jo, det gør vi, fordi der er en afgørende forskel på travlheden dengang og så i dag. I dag, der har man så travlt for, at man skal få tid til at leve en gang. Men dengang, der levede man i sin travlhed. Vi har travlt for at komme til at leve. Dengang levede de, mens de havde travlt. Og der er en afgørende forskel. For sådan som vi ofte lever i dag, ja, så er det jo næsten, som om vi helt klipper den travle tid ud af livet. Livet skal først komme bagefter. Men hvad er det så i grunden, man gør? Jo, til syvende og sidst, så bliver ens travlhed en travlhed til døden. Man piller livet fra hinanden, og det kan man ikke. Og hvor store skuffelser kender man ikke til, når man har så travlt for at komme til at leve. Ja, så får man fri en gang imellem, og så sænker mismodet sig ofte. Man kommer måske til at kede sig. Det sker også, at familier kommer til at skændes, og man oplever slet ikke den glæde, man havde regnet med. Nu er det juleaften igen, og vi har hørt det glædelige budskab, at vores frelser er født. Og lad det budskab blive hørt, for det er budskabet til livet selv. For det, der er sket i vores tid, det er, at vi selv har villet gøre os til herre over livet. Vi vil selv, siger vi, akkurat som uartige børn, har vi opført os. Og det er en af årsagerne til, at det er gået, som det er. Vi har stillet så sære krav til livet. Vi vil have det og det. Så skal vi virkelig til at leve livet, siger vi, når vi når det og det. Er det ikke rigtigt, at det er en meget udbredt sætning? Men siger man sådan, ja, så ligger der jo deri, at man ikke rigtig lever nu. Og det er da frygteligt. Og det, der er endnu værre, det er, at med den indstilling, så kommer man aldrig til at leve. For når man så når det, man har sat sig for, så er det tomt og indholdsløst. Og derfor giver det så meget lede og kedsomhed, som vi også oplever det i dag. Man bliver ensom. Man synes ikke rigtigt, der er nogen mening med det hele. Og det er så sandt, hvis man vil leve af sig selv, og vil gøre sig selv til skaber, i stedet for at være Guds skabning. For Gud har skabt os og sat os hver på den plads, vi har fået. Gud har givet os liv og ånde, og har sat os her på denne jord, for at vi skulle dyrke og vogte den, og leve livet for ham, vores skaber og Gud. Men vi ved, hvordan det gik i paradiset, hvordan Adam og Eva ikke ville det, de skulle, men noget andet. Og vi ved også, at de derfor måtte forlade paradiset. Og det er vores historie. Vi kan jo alle genkende os selv i det, de gjorde. Vi har alle gjort det samme. Men så greb Gud ind og sendte sin søn for vores skyld. Og Jesus levede menneskelivet som en af os. Jesus levede også virksomt, og Jesus deltog i glæder. Han var jo blandt andet til bryllup, og han deltog i menneskers sorger. Men han levede, for han levede det sande menneskeliv og levede i lydighed imod Gud. Og deri er livet. Der er livet, hvad enten vi kalder os travle eller ikke travle. For nogen kunne måske nu sige, jamen, der er jo mange i dag, der måske har for lidt travlt. Og det er sandt, at nogen har det meget drøjt, fordi de ikke kan få arbejde, eller er syge, eller på anden måde er ude af stand til at arbejde, eller måske nyder det, man kalder et velfortjent otium. Og det, der skal siges her i aften, det er heller ikke et forsvar for at have travlt, eller ikke have travlt. Men det er for at afsløre vores falske liv.
For vi skal leve nu i dag. Vi kan ikke sådan udskyde det. Livet er jo her i dag med vores fortid og med håb til fremtiden, men med livet i dag. Det var det, der blev givet os alle, det levende liv til os, hvor vi end er og i hvilken situation vi end har. Det blev givet os julenat. Det er den store glæde til os, da Gud sendte sin søn som vores frelser og herre. Kun der er livet levende liv. Derfor sagde englen, se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. Til jer er i dag en frelser født i Davids by. Han er Kristus Herren. Ære være Gud i det højeste, og på jorden fred i mennesker, der har hans velbehag. Der kan vi ønske hinanden en rigtig glædelig jul. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Far, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Trøst og styrk du, vor Gud, alle dem, som er syge og sorgfulde, enten de er fjern eller nær. Vær med din nådige hjælp hos alle dem, som lider under anfægtelser, og står os alle bi i fristelsens time. Velsign og bevar din hellige almindelige kirke og os i den. Velsign og bevar dine hellige sakramenter, og lad dit ord have frit løb iblandt os, for at dit rige med retfærdighed og fred og glæde i Helligånden må udbredes og vokse, og nådens lys skinne for alle dem, der sidder i mørke og dødens skygge. Hold din beskærmende hånd over vort folk og fædreland og alt deres øvrighed. Velsign og bevar dronningen og hele dronningens hus. Giv dem og os alle nåde, fred og velsignelse. Og efter et kristligt liv den evige salighed. Vor far, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje på jorden, som den sker i himlen. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og i morgen juledag er der højmesse alle tre prædikesteder i pastoratet. Der er gudstjeneste kl. 10 i Torslunde Kirke ved pastor Mads Mortensen. Og i kirkesalen i Ishøj Bycenter er der også gudstjeneste kl. 10 ved pastor Jens Viggo Bod. Og ligeledes her i Ishøj Kirke kl. 10, og det er ved mig. Og lad os til slut med apostlen tilønske hinanden. Vor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens samfund være med os alle. Amen.
Herren være med jer. Lad os alle bede. Vi takker dig, kære himmelske Far, at du har elsket verden således, at du har givet din søn den enbårne, for at hver den, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Vi takker dig, Herre Jesus, vor frelser, at du ikke holdt det for et røvet bytte at være din himmelske faderlig, men gav afkald og tog tjenerskikkelse på at blive menneskerlig. Vi takker dig, du gode Helligånd, at du ved ordets lys har ladet os se, at Jesus Kristus er Guds søn og vor eneste frelser. Giv os, o Gud, af din nåde, at vi med troende og taknemmelige hjerter på ny kan høre det frydefulde budskab, at os er i dag en frelser født i Davids by, som er Kristus Herren. Så at vi kan holde jul med hinanden i indbyrdes kærlighed. Det beder vi alle i vor Herres Jesu navn. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og giv dig fred.
Lad os alle bede. Herre, jeg takker dig af hele mit hjerte, fordi du har lært mig, hvad du vil, at jeg skal gøre. Hjælp mig nu, min Gud, ved din Helligånd, for Jesu Kristi skyld, at jeg må bevare dit ord i et rent hjerte. Det er i troen styrkes, i et helligt levned forbedres, og mig derved i liv og død trøste. Amen.